Hej og velkommen til Minecraft Pocket Edition. Ja. Jamen, ja. Yeah. Kom i gang. Ja, kom i gang. Nej, jeg skal lige væk. Lav Så er en den, server. som kaldes The Swagsters. Og den er simpelthen her, og jeg har allerede lavet et par ting herinde på den. Jeg kommer lige ned til jer. Lige når jeg svamp. Jeg skal bare have noget træ. Okay. Hey! Jeg slutter med. Jeg har Der kommer nu Shabab kylling. Hvad så? Det er mit træ. Okay. Jeg kom lige til at sætte mit træ. Sukkerrør. Dejligt sukkerrør. Ja, skal vi så ud og udforske, når vi har fået noget træ? Ja, Jeg skal også lige have noget, for jeg har vi skal ikke bygge crafting bygger vi tables. en Jeg har båd. 4 crafting tables. Okay. Og vi skal også have bygget en 3 både og sådan noget. Ej, bare man kunne få kort i det her. Det kunne man Du ikke. skal bare også lige bruge redstone og jern for os. Kort? Det kan... Ja, det er rigtigt. 2, 3, 6. Aske, Hvor er du? Aske, hvor er du? Der, han er heroppe. Wow. Nå, der jeg kan se jeres navn. Hov, jeg kom lige til at sætte nogle af mit træ. Nå. Aske, placer en crafting table. Yes, den står herovre. Den der. Jeg prøver at lave en båd. Skov. Sådan, jeg har lavet 4 både. 4 Du både. skal bruge både. Ja da, vi skal da sejle nu. Så Skal da ud og sejle? Jeg har 3 både nu. Øj, jeg sætter den lige på lydløs. Jeg kan ikke lave flere både. Nora, kom herover. Har du lavet 3? Jeg har lige fundet en grotte. Jeg har gravet tilfældigt ned, og der er en grotte. Nora, kan du komme herover? Hvor er du? Det er stort, det her træ her. Victor, jeg er lige bag dig. Kom ud til vandet, så sejler vi. Aske. Nej, jeg har fundet en grotte. Vi skal lige have noget sten. Hallo Shabab kylling, hvad laver du? Jeg har fundet en grotte. Jeg har 3 af dem. Du er skadet af det her. We are Batman. Her, Nora. Kom her, we are Batman. Jeg skubber den ned i hullet. Ja, så kommer du med nu. Flot. Nå. Hvad? Der står Shabab kylling. Jeg har et Hey, jeg stik. skal bruge noget sten. Jeg har fundet jern. Og jeg har fundet kul. Jeg har fundet jern. Jern. Jeg står hernede og får jern. Der er masser af kul hernede. Der er jern. Og så, der er også Nora, jern kom her. hernede. Der er masser af jern Ja, her. jeg laver lige en sådan. Nu kan jeg Nora, hugge kom jern. hernede til, hvor jeg står og hopper. Men kiks. Prøv at vent, jeg skal lige tjekke Her. noget. Jeg skal lige være sikker på, at jeg Nøjer. har bright. Noller. Jeg har bright. Nora, her. Lige her. Ja, jeg kan godt Så se kan det. jeg kan ikke udforske om det. Der er ikke noget dernede. Og så husk at tage kul, det er vigtigt. Der er også et der. Ja. Og så kul. Det giver dig XP. Yes, man. Der er mere jern her. Der er mere jern her. Yes, we are Kom, Batman. vi står og hopper på det. Go away, we are Batman. Nej, hvad laver du? Jeg har fået et stykke sten. Ja, det har jeg lige sat til dig. Lys. Au, lad det være. Gå da væk, Batman, der savler. Du skal ikke dræbe mig, Victor. Lad nu være. Du skal ikke lave video om for langt. Kom. Shabab. Ja, jeg er på vej. Det her, det er kun episode 1. Dine fødder ligner et hoved. Hvad? Det gjorde Victors fødder ligner et hoved. Gør det, må jeg se. Gør det. Nå, men det gjorde de, der stod specielt. Der lignede. Prøv at se. Øjnene. Og jeg kom så. Kommer I? Udforske. Vi skal ud til den der sø. Ja, vi skal ud til den her Jeg har store 3 sø. både. Har du 3 både, så sæt dem. Sådan med den her Du må selv skubbe den i vandet. Ja, jeg tager den her. Kom, jeg skal Godt. få en båd. Ja. Ej. Vi sejler den der vej, gør vi ikke. Prøv at vent, jeg skal lige ud i vandet. Ved hvad jeg smadrer bare Når vi lige tager... under. Kommer I? Vent! Jeg skal lige ud af vandet. Og jeg er først. dårlig til. Så Victor og Nora, det tager for lang tid at uploade de der lange videoer. Det ved vi godt. Jamen, så skal I jo ikke optage dem ret meget længere. Vi ses næste gang i Minecraft Pocket Edition.